Og hjertelig velkommen til et nyt afsnit af Journeyman. Den har stået lidt stille her på det sidste. Jeg skulle lige bruge lidt tid på at lige komme over det her nederlag, vi havde omkring oprykningen. Men nu er vi klar igen, og vi har fået lavet det transfers. Det er ikke meget. Jeg tror faktisk, vi har mistet mere, end vi har hentet. Hvis vi lige prøver at se på historikken. Fordi vi har faktisk ikke hentet nogen. Vi hentede en, det er Roman Dytko. Det er det. Ellers så tror jeg ikke, vi har hentet nogen. Lejeaftalen, nej, ingenting. Byttehandler, ingenting. Så vi kom af med en rigtig mange. Forholdsvis unge spillere. 18-årige. Igor Koval. Han spillede ikke nogen kampe sidste sæson. Så vi er kommet af med nogen, som næsten ikke har få spilletid. Og nogen, som ikke har lyst til at forlænge deres kontrakter. Men vi har nogenlunde på hold samme trup. Genlejet nogle spillere. Bruninho, Topalov, Bandar og Balta. De er blevet genlejet. Og så har vi rykket to nye angriber op. Og så har vi selvfølgelig også mistet Dytko, han er jo stoppet. Nej, ikke Dytko, hvad hedder han? Hvad var den her? Og skrue angriber. Det kan jeg selvfølgelig ikke huske. Ja. Det er jo pinligt ikke huske. Nå. Ham, den gode angriber, vi havde. Han er stoppet. Han gik på pension. Og det betyder, at jeg hentede nogle nye spillere op. Maxim Jarmolenko er blevet hentet op. Og så har jeg hentet Igor Sukhanski er også blevet hentet op. Vi har ikke rigtig haft råd til at købe nogle spillere så rigtigt, så rent økonomisk, så er det ikke fordi vi lige har de bedste vilkår. Vi er stadig plus på kontoen, det er det vigtigste. Vi kunne godt have sagtens hentet nogle gratis spillere. Jeg har faktisk valgt at prøve at fortsætte så vidt muligt med det her hold. Jeg synes faktisk vi spillede en rigtig god sæson sidste sæson, hvor vi kom på den her tredje plads, og så desværre ikke fik oprykningen. I år der er vi spået til at blive nummer 8, jeg tror sidste år det var nummer 6. Så det bliver nok det svære sæson, vi går i møde nu her. Den første kamp, vi skal spille, det er mod Hirnik. Et hold, som vi har mødt før. De har haft lidt overtaget på os, desværre. Og så skal vi møde Kremen, som jeg mener er oprykker. Nu trykker jeg på en hel masse. Jeg mener, Kremen, det var oprykker. Det er det også. Så det er et oprykkerhold, vi skal møde. Plus at dem, vi skal møde først, det er dem, der er spået til en 9. plads. Så jeg tænker, vi i to sejre lige kommet fra start af. Det kunne være sindssygt vigtigt at få. Så vi selvfølgelig også lave lidt om taktikken. Vi spiller med to angriber nu. En dybdeliggende og en skarp retter. Så det bliver spændende at se, hvad to angriber kan bidrage med i vores taktik her. Jeg skal lige prøve at se. Det ser fornuftigt nok ud. 20, tror jeg. Det er unge spillere, vi har. Alderspræsidenten. Det er Shatner på 36, og så har vi Sydo på 31. Resten er under 30 år. Det er et meget, meget ungt hold. Og det... Nu ved jeg ikke, hvor mange år jeg skal være her i klubben, vel? Men vi... Jeg synes, det er fedt, hvis vi begynder at kunne satse lidt på nogle... På lidt unge spillere, og så vi bygger et eller andet op. Vi tager for en sæson mere, og så må vi se, hvordan det går. Det er ikke sikkert, at vi kan... klare det lige så godt. Jeg skal se, bestyrelsen, hvad forventer de af os? Præstationsturneringen. Øverste halvdel af ligaen, og første runde. Og det... Vi starter en indledende runde først. Så både i ligaen og pokalen, der tænker vi nok skal leve op til de forventninger, bestyrelsen har. Så er det spørgsmål om vores egne forventninger. De er mere bedre end det. Eller højere end det, hedder det vel. Og det finder vi så ud af. Jeg håber, at det kan lykkes for os at få oprykket den her sæson. Det kunne være så fedt. Og så jeg tror, jeg har meget mere... Fornuftigt.
Vi tager lige den til nærbilledet i stedet for. Sådan, så er vi i gang. Topalov. Karev. Den gode midtbane, som jeg har spillet med sidste sæson også, den fortsætter vi selvfølgelig med. Bruninho. Ui, skud fra Bruninho. Bliver ikke til så meget. Der fik vi et skud på mål, det er fint. Eller, skud ved siden af mål var det jo sådan set. Så. Suk. Topalov. Bruninho. Det gode ved det er, at nu kender jeg kender jo stort set alle spillerne heldigvis. Alle deres navne. Ikke så mange nye navne. Så. Krev. Dytko. Jeg tror, at Shavadov, der vores angriber, han... Det var dernede. Ham kommer nok... Jeg kommer til at mangle ham, tror jeg. Det er jeg bange for. Jeg tror ikke, Dytko, han har det samme niveau overhovedet. Og jeg ved ikke, med de nye unge, jeg har rykket op, om de er i nærheden af det. Topalov. Uff. Det kan være, at midtbanen skal være dem, der skal score målene. Det må vi jo se til. Topalov. Lægger den indover. Overlæggeren. Godt lige forlange lidt mere af dem. Synes vi spiller fornuftigt. Vi vil gerne have et mål ind også. Kom så. Sådan der. Kusyk. Sirgoku. Skal den over med den. Kommer der. Du er tæt på. Suk. Topalov. Pokker da, det er ikke godt nok det der. Den røg lige over der. Jeg tror vi ser ikke for meget nu. Jeg tror vi går lidt mere positivt. Jeg synes, vi har spillet, vi kan godt rykke lidt længere frem. Melny. Lægger ned til Bruninho, det får han ikke. Suk. Bruninho. Prøver bare at hakke den ind over. Vandar, Karev. Topalov. Dytko. Dytko. Ja. 0-0 til halvlejen. Vi kan godt nok gerne lige have en... Bare lige en my bedre... Kom, jeg har meget mere i jer. Det er lidt videnskabeligt. Jeg har meget mere i jer. Kom nu, drenge. Dytko. Bondar. Suk, Topalov, Karev. Bruninho, det er godt. Godt driblet. Så skal vi ind over, den kommer der. Sirgoku. Sådan, mand. Så er vi i gang. Sådan, vigtigt. Sjetnov, Topalov, Karev. Sådan, siger du. Ja, vi... Det går rimeligt. Der er highlights hele tiden lige nu, synes jeg godt nok. Det er godt eller skidt, det er nok rigtig, synes jeg skidt nu. Det er godt reddet. Sådan, mand. Jampol. Ja. Sådan det. Det er ikke så meget, gør vi. Og forlanger lige lidt mere. Kom så.
tager nogle udskiftninger. Bruninho. Jaros. Ham der, han er altså også ny, han ikke? Jo, det er han der, undskyld. Ham er også hentet op nede fra ungdomsrækkerne. Ja. Ny angriber ind. Jeg tror, det kommer ind som fremskudt. Roman Dytko. Jo, det får som skarp retter. Og... ej, de er godt nok dårlig form, de her spillere. Topalov kommer også ind. Eller kommer ud, og så kommer Rally ind i stedet for. Dytko. Den nye mand er ikke udtalt. Og det er jo verdens længste efternavn, jo. Dytjyrenko. Ui, det er godt. Rally. Klasse indskiftning, mand. Rally kommer bare ind, og så hakker han den ind. Sådan. Klasse. Ej, nej, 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 nej. Oh. Hold nu op, mand. Kom nu, få den væk. Sådan der, Jamolenko. Oh, kan jeg holde fast i bolden, altså, kom nu. Vi går lige lidt med en sådan forsigtig tilgang lige nu. Nu skal vi holde det her resultat hjem. Det er vist lige det vigtigste lige nu. Sådan, Karev. Det er godt spillet, så er der Dytko. Han er en med derovre. Han kommer der, Jamolenko. Den ligger ellers. Perfekt, den der. Den skulle han bare bange ind. Og vi har flere udskiftninger jo. Balta, og så sidder vi også lige en anden angriber ind. Lige for det sidste spilletid. Sådan, for langt mere. Shaguko. Jeg tror, der bliver et hjørne, men jeg tror ikke, vi får det. Må ikke dømmeren, han der fløjt af lige om 2 sekunder. Vi får det, man. Suk. Lige snart er det skudt, så... ja. Han trak tiden. Sådan det. Ganske udmærket sejr. Jeg lige sagt, at jeg ikke var tilfreds. Nå, det tog de meget godt imod. Super. Godt. Første sejr i sæsonen. I første kamp. Det kan jo kun blive ved, forhåbentlig. Nu skal vi møde Kremlin. Hvor vi er favoritter. Vi spiller på hjemmebane. Så det er også selvfølgelig en kamp, der skal vindes. Godt. Vi skal til at gøre klar til vores næste kamp i ligaen. Jeg tror faktisk, jeg sparer en lille smule. Fordi så bliver vores spillere meget hurtigt trætte. Hvis vi ikke lige tager den lidt med ro. Jeg er dybt slægt den playmaker. Det er ikke dem, jeg har mest flest der, kan jeg godt se. Nå. Jaroslav. Hvad er han? Dyk Tyrarenko. Ved hvad vi... du får altså... Jaroslav. Han kommer bare til at hedde Jaroslav. Jeg kan ikke det der efternavn, det forstår jeg intet af. Nå, Jaroslav. Og vi sætter... hvad har vi ellers? Bum, bum, bum. Jeg synes, de er lidt trætte, de her spillere. Vi har som reserver. Der er ikke meget fitness over dem lige nu. Vi har ikke rigtig haft nogen sæsonoptakt. Det gik bare med sammen til sæsonen nærmest. Så tager med på bænken, Luis Fernando. Og så må vi se, at vi kan begynde at få dem spillet lidt i form. Der er godt nok mange, der ikke er i nærheden af nogen form. Det bliver de her simpelthen nødt til, eller så går det så galt det her. Jamen, I skal ned og spille på nogle reserver, før I kan
I simpelthen, I skal i bedre form. Sådan det. Så må de få noget spilletid dernede. Fordi vi bliver også meget udfordret her i, i starten af sæsonen, fordi der er mange, der er både, hvor der er lørdagskampe, onsdagskampe, lørdag, onsdag, lørdag, onsdag. I sådan en lang periode. Så lige pludselig så bliver vores spillere også rigtig, rigtig skadet og ødelagt og trætte. Og så skal vi bruge de her spillere, der ikke kommer i form. Og det kommer til at bare lige koste, det koster nok lige lidt det sidste ende. Jeg tror også, det gør det sidste sæson, så det vil jeg gerne lige undgå. Forhåbentlig mere end nu. I stedet for at komme sådan lidt halsen efter. Kom så. Tror på jer, drenge. Kom så. Kremin. Oprykkerne. Spået til at rykke direkte ned. Med et brag. Håber jeg, det er, de gør. Så jeg kan lige bruge en, nogle gode mål her i dag. Lige for at kunne rykke længere op i tabellen. Så rigtig pres dem. Pres dem slet ikke nok. Og pres dem. Vodkadov. Det er jo mærkeligt af de der navne, jeg får. Spat. Sydo. Sparker langt frem. Gå nu, få den væk. Få den væk. Nej. Tæt på igen. Udmærket. Topalov. Ja, det går da. Skal de lige snakke så mange, hvis nu lige vil vinde det her. Bondar. Krev. Menu. Sengoku. Tilbage til menu. Så skal den ind over menu. Det kommer den der. Ui, Dytko med et godt hovedsted. Udmærket. Nick Pace nummer 5. Efter to kampe. Det er okay. Suk. Shabay. Tror jeg, jeg ved ikke, jeg er ikke sikker. Polomanski. Ja. Godt redder, Sydo. Ikke fordi det... Vovkadov. Det er ikke rigtigt, de gør så meget for at få fat i bolden igen. Står så meget... Nogle slange bare kigger på. Suk. Jaroslav var tæt på for bolden. Topalov. Kom så og spil nu videre. Krev. Men nu. Så jeg kunne... Kom nu. Så takle der. Takle. Sådan der. Godt taklet. Bondar, kom så. Så er det frem med den. Lige nøjagtigt. Okay, ikke lige fødderne og hovedet på en, på en modstander, der så er der en opstilling af skyder. Det er lige sat sig nok. Kom nu. Sick. Det er ikke smukt spil. Det er det ikke. Det kan være, at jeg skubber den her positiv igen. Det her blev det sidste kamp. Dytko. Spil. Jaroslav. Sådan er det nu, men den kommer der. Sengoku samler op. Topalov. Jaroslav. Sengoku. Hammer den op. Lige op i taget. Sådan der skal det være. Okay, vi stiller vores... Og startopstilling, lige meget hvad, så stiller man til at være positiv, fordi det hjælper åbenbart. Det gør simpelthen, at vi kan komme op og score mål. Shit now. Altså, det kører bare nu. Kører bare. 200. Godt. Vi begynder at spare spillere igen allerede. Rally kom ind. Fernando. Og Romadit kunne komme også ud.
Sukjanski. Kom ind. I går Sukjanski. Godt roste nu. Nu tager jeg godt roste ham. Fornuftigt spil. Nu ligger nummer 2. Det er fint nok. Sukjanski. To på loft. Spil det nu. Luis Fernando. Skyder. Udmærket skud af Jaroslav. Der er ikke helt for den ind over stregen, desværre. Men godt spil. Vi tager nye udskiftninger. Vi tager post på loft. Du skal ind og spille lidt. Det skal Baltier også. Jeg tror ikke, vi kan tage flere, kan vi? Nej, det kan vi ikke. Det er fint. Vi skifter midterforsvaren ud, lige fordi vi får lov til at spille det sidste her. Det satte sig sådan lige i slutningen af en kamp, og bare lige skifte hele midterforsvaret ud. Men det er jo træt af de andre. De andre har spillet brug for noget spilletid, så... Sian Bay, Jeg tror simpelthen, at den er hjemme nu. Fantastisk... Fantastisk sejr. Sådan. Så er vi i gang med den nye sæson af Metallist. Efter en... Jeg synes faktisk, det var en okay sæson sidste sæson. Det, jeg var ret stolt af den. Det var godt nok... det var godt nok træst, det der, vi tabte. Ja, det tog lidt tid at komme over, men sådan kan det gå. Sådan er det med manager og fodboldverden. Det er jo, at man vinder ikke altid. Jeg har ikke... Kan ikke lige kigge, hvad er der måske? Er der noget spændende jobs? Der er noget norsk. Kunne være sjovt noget svensk. Hviderussisk, Slovakiet. Nordirland. I kan prøve at fortælle mig, hvad I synes, vi skulle prøve måske at overveje at tage hen. Om der er nogle lande, vi tænker, vi godt kunne tage hen til. Jeg har også noget Island, hvis det var. Der er noget Irland. Der er noget Serbien. Det var meget interessant at lige høre, hvad folk de tænker. Men jeg kan godt tænke mig til noget Litauen. Færøerne. Letland. Bosnien. Kypern. Grækenland. Tjekkiet. Kypern igen. Israel. Rumænien kunne også være meget sjovt. Der er aldrig rigtig kunne spille. Ikke manager i hvert fald. Nå. Det må vi se på. Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Skriv lige i kommentaren, hvad I tænker. Hvor skal vi i fremtiden? Der er ikke den her sæson. Måske heller ikke næste sæson. Jeg ved det ikke nu. Men er der nogle ligaer, nogle steder, som skal kigge hen her i Europa? Vi kan godt nå at tilføje nogle hold endnu. Eller tilføje nogle, hvad hedder det? Nogle ligaer endnu. Jeg vil vente med England og alle de store, helt store lande til senere. Det synes jeg ikke er sjovt. Bare. Vi kan ikke få job der lige meget hvad. Men altså... Det her er det land, vi har nu. Bosnien, Bulgarien, Kypern, Danmark, Estland, Færøerne, Grækenland, Hviderusland, Irland, Island, Israel, Kroatien, Letland, Litauen, Nordirland, Norge, Rumænien, Serbien, Slovakiet, Slovenien, Sverige, Tjekkiet, Ukraine, Ungarn og Wales. Og vi kan sagtens tilføje flere lande, hvis du er det. Vi har stadig en række lande, I kan se dem her, som jeg godt kunne tilføje. Så skriv, hvis I synes, at hvornår I tænker, at jeg skal videre og... Jeg vil sige tusind tak, fordi I så med. Kan det godt. Hej.